Når jeg er i byen, og det er jeg nogle gange, så snakker jeg meget med meget unge piger i byen. Fordi at de er meget opsøgende, og jeg er meget høflig. Hold kæft. Men jeg har det rigtig svært med at snakke med meget unge piger, fordi vi ikke rigtig noget at snakke om. Jeg er rigtig sød, når de kommer hen og spørger ind til deres liv, og sådan, nå, hey, hvad studerer du så? Nå, men jeg studerer dansk. Nå, og oldtidskundskab. Nå, så gymnasiet. Hvor gammel er du? Om jeg bliver 19. Okay, så du er 18. Nej, det bliver jeg også. Jeg kan mærke, at jeg bliver 70, når vi snakker sammen. Det er jo søde piger, men det er piger, som kan finde på at sige, hey Ruben, kunne det ikke være frækt med en body tequila? Nej, det kunne det ikke. Det kunne være frækt, hvis renten faldt lidt på mit boliglån. Vi er forskellige steder i livet. Hvis I ser mig sidde på et diskotek klokken 4 om morgenen, så skal I også vide, jeg sidder ikke og venter på at score. Jeg sidder og tænker, lige om lidt åbner bageren. Tequila? Nej, til Birkes. Ruben.